Næstrup, jeg ved ikke, hvad der foregår. Ekstrabladet er lige blevet tilbudt kaffe af PC. Det må være en usandsynlig god dag. Det kan være, han ved noget, vi andre ikke ved. Men hvordan går det? Det går fint. Vi glæder os til at komme i gang igen. Vi har haft 14 dages pause, er det jo, med lidt fri, og haft mulighed for lige at kigge lidt tilbage for at kunne blive forhåbentlig lidt bedre igen fremadrettet. Så det har været en fornuftig pause for os. Ja, den sidste pause var I ikke så glade for, men den her kom okay belejligt, eller hvad? Nej, altså vi var godt kørende igen, men altså uanset om vi skal spille kampe, eller om der er pause, så handler det om at bruge tiden ordentligt, og det kan man jo gøre på mange forskellige måder, så uanset landsholdspause eller ej, så skal vi nok bruge tiden fornuftigt. Før det her mesterskabsspil, der fylder skader og karantæner jo desværre en hel del, og særlig en skade tiltrækker sig en vis opmærksomhed. Det er Cornelius, som vi ikke rigtig har fået så meget ud af i den her omgang, og som bliver ved med at blive skadet, og før kampe. Kan du sige lidt om, hvad det er, der sker med corner? Jeg kan sige, at det er noget, vi er rigtig ærgerlige over, og irriteret over, og som vi gør alt, hvad vi kan for at finde ud af, hvordan vi kan hjælpe ham på kort og lang sigt. Den skade, han har fået den her omgang, eller i sidste uge, det er en anden type skade, end den, man har haft tidligere. Og som vi nu har meldt ud, så holder det corner ude kan man sige, et lille stykke ud i fremtiden. Men han er stadigvæk der, hvor at vi får god mulighed for at bruge ham i en del kampe i mesterskabsspillet. Men jeg kan ikke sige mere i forhold til tidsperspektivet. Der bliver jo gisnet og gættet og snakket og diskuteret alt muligt om sådan nogle skader. Det er indlysende, at når det handler om skader, så kan man ikke bare lægge alt ud på nettet til fri skue. Men kan du forstå, at der bliver gisnet også om en sundhedsstab, som der tidligere har været diskuteret om på et tidspunkt, hvor I har haft utrolig mange skader? Altså, kan du forstå, hvis folk siger, der har været snakket om, at skulle induceres, der bliver også snakket om, kan han tåle det danske vejr efterhånden osv. Kan du forstå alle de der gisninger? Jeg kan rigtig godt forstå nysgerrigheden, og jeg kan også godt forstå, at man på hvad kan man sige, fan-niveau, når man interesserer sig meget for FC København, at man man tænker, hvad fanden er det, der sker, når han desværre har været mere uden for holdet end inde på banen. Jeg kan sige, at jeg har kæmpe tillid til de mennesker, der er i vores medicinske stab, og de gør alt, hvad de kan for at hjælpe Corner, og han er i gode hænder. Og jeg synes, det er... hvad kan man sige? Jeg synes i hvert fald, det er... Jeg forstår godt nysgerrigheden, jeg forstår godt spørgsmålene, men det er for simpelt at sige, at i en... Altså, fordi der har også været enorm udskiftning i forhold til det, henviser til, men så har der også været en stor udskiftning i vores medicinske stab. Vi har haft tre forskellige fysiske trænere, vi har haft tre forskellige cheftrænere i forhold til de tidligere skadessituationer, der har været. Så for mig, så er det 100% ikke noget med det at gøre. Det kan jeg 100% garantere for. Men hos os, der bliver der selvfølgelig også talt meget om det, og vi har siddet og snakket om det der med, om det er nu, han skal have det der, altså det, jeg kalder en Jonas Vind, ikke? En start, hvor man giver ham tid til at komme sig for alvor, hvor man kan finde ud af, hvad er det der, hvordan er det, han skal behandles. Ja, men altså, det er en kompleks ting lige nu, og vi gør alt, hvad vi kan for at få Corner til at bidrage med så mange minutter på banen, men også med så mange kvalitetsminutter på banen, hvor han selvfølgelig er i stand til at gøre det, som han skal for at være et stort aktivt for FCK. Kvæg et par karantæner er der jo så også endnu større fokus, end der plejer at være på den øvrige skadesituation. Kan du sige lidt mere om, hvordan det ser ud? Jamen, det kan jeg godt. Altså, Christian er klar. Diogo er klar. Falk er klar. Korn er ikke klar. Jordan er ikke klar, men er tilbage forhåbentlig i næste runde mod Randers. Og langtidsskaderne, dem kender vi til. Og I starter så mesterskabsspillet med et ordentligt brag. Hvordan står I rustet til den kamp? Jamen, jeg synes, vi står fint rustet. Altså, det er to gode hold i parken. Jeg synes, jeg føler, vi er et godt sted. Så vi glæder os egentlig bare til at skulle spille den fodboldkamp. Og hele mesterskabsspillet, hvordan synes du, I står for det? Jamen, jeg synes, vi står fint. Og for mig der er det ikke, altså, jeg er med på titlen mesterskabsspil, men altså, der er over en fjerdedel tilbage af sæsonen, så vi tager det som en kamp ad gangen, men vi ved selvfølgelig godt, at
modstanden vil være af høj kvalitet hver gang. Hvornår bliver mesterskabet afgjort? Det ved jeg ikke. Det har jeg ingen... Det er sådan set også lige meget. Vi bare gør alt for det. Kommer til FC København. Du har 12 kampe som ubesejret. Er du også ubesejret om 10 kampe? Vi vil gøre alt, hvad vi kan for at vinde alle vores kamp. Så, men det bliver selvfølgelig svært. Og så lige en sidste ting. Hvem ser du som den største udfordring for jer i det her mesterskabsfølge? Hvem kan, om man så præcis, spænde ben for jeres guldambition? Jamen, det kan alle hold. Og det havde de hold, som vi lige har mødt også kunne. Fordi det handler om, at hvis ikke man er der på dagen i Superligaen, så er alle kampe svære. Og det vil de også være nu her, selvom man er der på 100%. Det er fem dygtige hold, fem meget forskellige hold. Og lige nu starter vi mod dem, der ligger nummer et, og det glæder vi os. Den udfordring glæder vi os til. Og en allersidste ting. Sækker har I meldt ud. Han bliver ikke klar her i sæsonen. Er der ikke engang eventuelt 5 minutter til ham? Jamen, det er ikke noget, vi har meldt ud. Altså, jeg fik et for mig lidt undrende spørgsmål omkring Bøjles og Sækkers korsbåndsskader. Det har vi meldt ud i oktober måned, og det ligner ikke, at, og det har vi jo også sagt før, at de er desværre kan være en del af holdet i den her sæson. Så det ser meget svært ud, det må jeg sige. Betyder det, at Sækker har spillet sin sidste kamp for FC København? Det var ikke det, jeg sagde. Men jeg sagde, at de begge to er korsbåndsskadede, og det er meget svært for mig at se, desværre, at de er på banen i den her sæson. Men hvad tror du, der skal ske i forhold til Sækker og en eventuel forlængelse? Det kan jeg ikke stå og sige her. Det er en... Det er en snak, der er mellem PC Sikker og mig og hans bagland. Det er jo sådan, det er. Tak skal du have. Det er fint. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i sidste måned? Det var igen Unibet.